I næste video, der skal vi kigge på nogle praktiske eksempler, hvilke forhold man skal tage hensyn til inden for MR, når man vil lave MR-forskning eller faktisk også lave god klinik. Og I kender for eksempel ekoplanar imaging API, som man kan foretage med sense eller parallel imaging, og man kan køre forskellige faktorer på 1, 2 eller 3 i en eller flere retninger. Og hvis vi kigger på trekanten her, jamen så er der noget teori, der siger, at sense kan reducere tidsforbruget, det kan påvirke signal to noise, den blurring, udtværing i billederne, det har noget med samplingtid og blurring at gøre, signal to noise har noget med den tid, vi bruger på at sample billedet, og hvis man kigger på et fantom her, så vil man kunne se, at sådan et artefakt her bliver mindre og mindre, jo højere sensefaktor. Skal man så derfor altid bruge den højeste sensefaktor? Måske, måske ikke. I hvert fald er der noget, der tyder på, at susceptibilitetsartefakter bliver reduceret, når man bruger en højere sensefaktor. Men samtidig så ved vi jo fra teorien, at signal to noise går ned. Så man kan sige, hvad har patienten fordel af, nemlig reduceret tidsoptagelse? Er den mere følsom over for respiration, puls? Er der mere støj på? Hvad er vores professionelle erfaring? Er det godt at bruge til urolige børn, til patienter, der har været opereret? Er der en interaktion mellem sygdom og det her optag? Tænk, man skal overveje i sådan et tilfælde. Man kunne spørge sig selv, er det her en kvalitativ undersøgelse eller kvantitativt? Og signal to noise, jamen det er jo helt klart, det er jo en kvantitativ størrelse, hvor vi måler signalet inde i hjernen i et region of interest, svarende til den blå cirkel her, og så måler vi støjen ude i luften, uden for hjernen, i den røde ROI, og kan sætte de to forhold til hinanden. Det er et kvantitativt mål, som siger noget om kvaliteten i undersøgelsen. Men nogle gange så kan man faktisk jo også komme ud for at skulle forholde sig kvalitativt til en MR-undersøgelse. For eksempel her et stort susceptibilitetsartefakt til venstre. Hvordan skal vi score det? Hvordan skal vi gradere det? Eller bevægelsesartefakter her til højre. Vi forsøger nogle gange at omsætte sådan en kvalitativ undersøgelse til noget, der er kvantitativ, ved at sætte en kvantitativ skala på. Dårligt, medium, godt for eksempel, en tretrinsraket. Og på den måde omgør en subjektiv, kvalitativ undersøgelse til noget, der er kvantitativt. Man kunne tage et andet eksempel, nemlig, hvordan har scanneren det i dag? Hvad med scannerstabilitet? Hvad er scannerspecifikationer? Hvad er inhomogenitet? Hvad er signal to noise? Og hvis man skal undersøge det, jamen, så bliver man nødt til at opsætte en slags kvalitetsprotokol, hvor man laver målinger, og undersøger de her parametre. Og lad os tage et eksempel på det fra vores egen scanner. Øverst der kan I se målinger optaget gennem flere år. Vi har en spinekosekvens og har kigget på MR-signal i et bestemt region of interest i et fantom. Og man kan se, hvor stabilt eller ustabilt det ligger. Og man får så en vis fornemmelse af kvaliteten af MR-scanneren. På et tidspunkt så fik vi en ny protokol, hvor vi startede også at bruge ekoplanar imaging og måle signal to noise og registrerede ekoplanarsignalet på det her tidspunkt her. Og der er nogle interessante ting at iagttage. For eksempel, at på det her tidspunkt, ret før vi skifter protokol i tillæg til spinekosignalet, så kigger vi på signal to noise API, og der kan man se, at det faktisk begynder at falde. Og det, der sker lige præcis på det her tidspunkt, det samme tidspunkt her, det er, at gradientspolen brænder sammen. Og det kan vi altså faktisk forudse ved at følge denne her måling i et stykke tid før, og så sker det, og vi får udskiftet gradienterne og får repareret scanneren og kommer så op med et rimelig stabilt signal to noise i API-sekvensen. Derimod, signalet, det var faktisk ganske ufølsomt over for det her, men det viste sig, at signal to noise i en API-sekvens kunne forudsige det her fænomen. Så der, jeg vil ligesom slå fast, det er, at når man prøver at undersøge en MR-scanners kvalitet,
jamen så er det vigtigt at vælge de rigtige pulssekvenser, og det skal være de sekvenser, som er mest, hvad skal man sige, anstrengende for en MR-scanner, og det er sådan noget som EPI, ekoplanar imaging, diffusionssekvenser, de er rigtig gode til at vise, at der er problemer, fordi de kræver meget mere af gradienterne. Det er også vigtigt at have fokus på, hvornår man undersøger scanneren, hvornår man kører de her sekvenser. Er det om morgenen eller om aftenen? Er scanneren kold, eller er den varm og har kørt hele dagen? Det er vigtigt at være opmærksom på temperaturen i rummet. Hvis temperaturen ligger og varierer fra morgen til aften, og man nogle gange kører sin undersøgelse om morgenen, nogle gange om aftenen, jamen så får man en variation ind, som egentlig er en slags confounder, som en slags fejlkilde. Så det er vigtigt at lave en procedure, som er præcis den samme fra gang til gang, hvor man måler scanneren på præcis samme måde, for at sådan nogle målinger skal være troværdige. Lad os tage et andet eksempel, som er det, vi ofte kører, når vi laver MR-forskning. Det er det eksperimentelle studie, randomiseret kontrolleret forsøg, hvor man har en population, som man allokerer til intervention eller kontrol på baggrund af en lodtrækning. Og så laver man en intervention, det kan være medicin eller en operation eller hvad det nu er. Og typisk, når det er i vores MR-verden, så vil vi lave en MR-scanning, før de går ind til intervention eller til kontrol, og efter vi har lavet interventionen, så det er typisk noget med gentagende MR-scanninger. Og her er der en række problemer, som er rigtig vigtige at være opmærksom på, hvis man skal generere valide MR-resultater. Så hvis vi igen kigger på trekanten her, jamen så er det noget med, at vi har et spørgsmål, vi gerne vil besvare. Vi har en problemformulering. Vi laver litteraturstudier og finder ud af, hvad er den eksisterende evidens for det, vi gerne vil undersøge og inddrager det i det. Vi kan måske opstille en hypotese, en nulhypotese. Vi skal så finde det rigtige eksperiment at udføre. Og vi skal så også finde statistik. Vi vil gerne kunne lave en falsifikation på det, som vi har omtalt tidligere. Hvad med patienten? Skal patienten have drukket kaffe? Hvis det nu er for eksempel blodgennemstrømning i hjernen, så betyder kaffe faktisk noget, fordi kaffe nedsætter den basale blodgennemstrømning til hjernen. Så hvis man lader nogle patienter drikke kaffe og nogle ikke, så får man en confounder ind i sin undersøgelse. Det kan også være, at man skal tænke på, om man bruger mænd eller kvinder som kontroller. Kvinder har faktisk højere CBF end mænd, og det hænger ikke sammen med, at de er mere intelligente end mænd, men i virkeligheden er deres hematokrit er lavere, så de skal have en større blodgennemstrømning for at få samme ilttilbud til hjernen som mænd. Så der kan være nogle ting der, som man skal overveje. Hvad med kontroller med hensyn til køn og alder? Ja, de bør være køns- og aldersmæssige i forhold til interventionsgruppen. Er det sådan, at patienterne bevæger sig mere end kontroller, så man får mere fysiologisk støj ind i sine målinger, når det snakker om patienter i forhold til kontroller? Det er ting, der skal tages med og overvejes, gerne allerede fra begyndelsen. Skal man undersøge sin patientpopulation om morgenen eller om aftenen? For eksempel patienter med obstruktiv søvnapnø, de er mere afficeret om morgenen i forhold til om aftenen, så man skal overveje, hvornår på døgnet man undersøger sine kontroller og sine patienter. Hvad nu, hvis man undersøger kontroller og patienter over et halvt år, ligger scanneren og driver, så den ændrer kvalitetsparameter? Og der er det måske en rigtig god idé at sørge for at blande patient- og kontrolundersøgelser, så man hele tiden har blandet populationen, så man ikke først undersøger patienterne, og så efter et halvt år undersøger kontrollerne. Der kan ligge en naturlig variation, eller der kan ligge en forskel der, som simpelthen er fordi scanneren har ændret performance over det her halve år. Hvad med gentagende undersøgelser? Jo, vi skal sørge for, at patienten bliver lagt på præcis samme måde, og det er jo jer som sundhedspersonale, som skal repositionere patienten og sørge for, at undersøgelsen kan gentages på nøjagtigt samme sted. Hvad nu, hvis scanneren får opgraderet sit software? Kan den så lave det samme som tidligere, eller sker der nogle kvalitetsændringer?
For slet ikke at tale om, at hvis scanneren bliver udskiftet midt i undersøgelsesperioden. Det er faktorer, som bør gå ind, og som man bør tænke ind i det. Og i hvert fald, hvis man har kendskab til det, så må man enten prøve at minimere det, eller tage det ind som en variabel i sin statistik. Vi skal fortolke vores parametre ud fra vores anvendte statistik. Og når vi har gjort alt det her, så kan vi måske snakke om ny viden, ny evidens for det, med hensyn til det forsøg, vi har kigget på. Så altså, vi har ligesom en slags rækkefølge, spørgsmål, hvordan, hvorfor, litteratur, andres erfaring, hvad er gyldig viden, hypotese, study design, eksperimenter, hvor vi må tage nogle af alle de her faktorer med, fejlkilder, som vi må overveje, statistik, fortolkning og diskussion. Bare for at vise nogle eksempler på det, her et studie, vi har lavet, som handlede om blod-hjernebarriere, permeabilitet. Og når man går ind i sådan et studie, så vil man kunne se, at sådan nogle ting, som bliver understreget, det hele spørgsmålet om, hvornår er de raske undersøgt i forhold til patienterne. Og her har vi lavet sådan en interleaved fashion for netop at minimere det, at scanneren kan drive undervejs. Så vi sørger for hele tiden at undersøge både kontroller og patienter i samme tidsrum. Går man ind i litteraturen, kan man se diskussioner af accuracy og precision af metoderne. Vi kan se, at vores konklusion er baseret på teoretiske og metodologiske overvejelser, og vi kender til reliability analyse af vores målemetoder. Det er så nogle metodologiske overvejelser er vigtige med henblik på at forstå og fremme ny evidens. Et andet eksempel er et studie, hvor vi har kigget på, hvad der sker, når man giver en lav oxygentilførsel. Og det er et kompliceret forsøg, hvor vi har målt i sinus acetalis for at måle, hvor meget ilt hjernen forbruger. Og der bliver sådan nogle overvejelser som partial volume. Der bliver overvejelser omkring, hvordan vi lægger vores voksel, når vi skal lave spektroskopi. Alt sammen ting, som kræver nøje vurdering af, hvordan man gennemfører sådan et studie, for at det skal være reliable. Og igen går man ind i artiklen her, så vil man se potential source of error, partial volume effect, other potential error, magnetic field inhomogeneity. Så på den måde går man ligesom alle de her potentielle fejlkilder igennem, for at sikre sig, at vi har tænkt mulige confounders igennem. Så ny viden, ny evidens, nulhypotese kan falsificeres. Den ene behandling er lige så god som den anden, eller måske er den ene bedre end den første. Forsøget tyder på, at teorien er rigtig. Måske nye forsøg, nye eksperimenter, der bekræfter teorien. Og egentlig så, for at man virkelig kan tro på tingene, så skal mange andre kunne gennemføre ens forsøg og bekræfte den teori. Man vil til slut måske lave metaanalyser over den eksisterende litteratur, hvor mange studier bekræfter en eller anden teori, og teorien synes så generelt og bliver alment accepteret, og vi har opnået evidens. Så det er ligesom den måde, vi gør det på, som inden for MR, som jo følger gængs metodologi. Så jeg vil ligesom slutte af med at sige, sådan lidt provokerende, som Feynman har sagt, science is what we have learned about how to keep from fooling ourselves. Fordi det er det, der er faren, det er, at man kan snyde sig selv, medmindre man ligesom bruger de strikte metodologiske og videnskabelige måder at arbejde på. Så jamen, det vil jeg sige tak for denne gang.